den kom i hus på ganske suveræn vis, er det nok alligevel noget helt andet, som sæsonen 2012-2013 vil blive husket for i United. Det måtte jo ske før eller siden. Den 8. maj offentlig gjorde Sir Alex Ferguson beslutningen om at gå på pension efter 26,5 år i spidsen for The Red Devils. Man siger, at det er en ædel kunst at stoppe på toppen, og det var netop, hvad Sir Alex gjorde, da han guidede Manchester United frem til den 13. ligatitel under hans ledelse. Men det startede nu ellers ikke helt så festligt for United. Sæsonåbneren endte med et 0-1 nederlag til Everton for Ferguson & Company i en kamp, hvor manden i billedet her, Robin van Persie, fik sin debut. Og netop van Persie skulle vise sig at blive en nøglefigur for Manchester United. 30 mål i alle turneringer lavede han i debutsæsonen på Old Trafford, og her får I lige de 5 bedste. Gik det slag for United, og i 16. spillerunde var de røde djævle øverst i Premier League-tabellen. Netop i den runde ventede rækkens nummer 2 ærkerivalerne på Manchester City. Med stærke præstationer marcherede United gennem hele 19 ligakampe i træk uden nederlag. Teamet spolerede et hævntørstigt Manchester City-mandskab, da Sergio Aguero med denne perle sørgede for et 1-2 nederlag til de røde djævle. Nederlaget stod dog ikke United ud af kurs, og blot 2 runder senere kunne de med en sejr sikre sig mesterskabet. Og her trådte sæsonens helt store profil i karakter. Så var mesterskabet i hus, og så kunne Ferguson med 2 resterende kampe annoncere sin pension. Og med Premier League-historiens første 5-5 resultat på fodboldelskere og verden over til afsked med en manager, hvis lige vi nok næppe kommer til at opleve i de næste mange, mange år.